Og hvad så på en grå tirsdag morgen, hvor madpakker skal smøres, og man kommer for sent på arbejde, og man er skændtes med sin mand osv.? Kan man godt leve sit drømmeliv der samtidig? Ja, altså jeg vil sige, at et drømmeliv, det handler der er jo ikke nogen, der har et liv, hvor alting bare er helt lyserødt og perfekt, og man er glad hele tiden. Der er masser af frustrationer og udfordringer. Men det handler meget om, i alle de ting, jeg snakker om, og egentlig at blive meget bevidst, altså at blive meget nærværende i sit indre. Så jeg ved, at selvom man måske allerede i dag lever sit drømmeliv, man har den mand, man vil have, man har egentlig det job, man gerne vil have, alle de ting, så kan det også være dårlige dage. Men ved at vide, at man bevidst har valgt de ting, det gør også, at der er plads til de negative. Og når der er sådan nogle, jeg ved en ting som taknemmelighed, det er noget, som kan gøre en kæmpe forskel for rigtig mange. Og det har gjort en kæmpe forskel for mig. Jeg havde på et tidspunkt en klient, som havde siddet i fængsel i udlandet, og jeg snakkede med ham om taknemmelighed, og han sagde, at da han kom tilbage til Danmark, så var han simpelthen så taknemmelig over, at han bare kunne stoppe, når han ville, eller gå en tur, når han ville, og så videre. Og han kunne også godt se, at hvis han skændtes med sin kone, så kunne han være taknemmelig for, at han havde hende, og han kunne skændes med hende. Så det kan lyde nogle gange, lige det kan måske lyde lidt lalleglad, når man snakker det her med det positive hele tiden. Men ved at arbejde med selvværd, eller med taknemmelighed, så kan man blive rigtig god til selv i en rigtig dårlig situation at have noget at takke for. Så også på en grå tirsdag. Men en ting, som alle mennesker gør, det er, at vi sammenligner os med andre hele tiden. Og det kan godt gøre, at vi måske føler, at jeg er ikke rigtig på vej mod mine drømme, for alle de andre har det meget bedre end jeg. Og et sted, hvor det især sker, det er på Facebook. Og undersøgelser viser også, at Facebook faktisk giver os dårlig selvtillid. Hvorfor tror du, at Facebook har sådan en negativ påvirkning på folk? Ja, kan have. Ja. Jeg tror i det hele taget, at det samfund, det går meget hurtigt, og på Facebook er der de her statusopdateringer, hvor man lige har et par linjer til at fortælle, hvad man laver. Og det er meget få mennesker, der ikke, de fleste, de skriver nogle statusopdateringer, for eksempel, wow, jeg har lige været at købe et par nye sko til 800 kroner. Og når man ser den statusopdatering, så kan man måske godt tænke, at jeg har ikke 800 kroner til det her. Så man sammenligner sig selv med de ting, man ser, så folk de skriver de positive ting. Så man sammenligner egentlig sit eget, kan man sige, være med de andres bedre. På den måde at sige, at det kan godt være, at man ikke har 800 kroner til sko, men man har valgt at bruge 800 kroner på en Tivoli-tur med sit barn, eller man har valgt nogle andre prioriteringer. Men ved at sammenligne sig selv med andre, med alt, hvad andre oplever, og alle de gode, positive statusopdateringer, det har, så er det et spil, man ikke kan vinde. Fordi der vil altid være nogen, der har det bedre. Og især på Facebook, hvor alle poster de gode ting, de oplever, så har man det med at sige, det gør jeg ikke, jeg oplever ikke de ting. Og så bliver man ked af det. Så derfor så er det vigtigt hele tiden at have fokus på, at det her med at blive bevidst om sine egne valg, og sige, man jeg har ikke 800 kroner til sko, fordi jeg har valgt nogle andre prioriteringer her i livet, eller noget. Altså, man kan også se mange, som du startede med at sige i indledningen, at hvis man umiddelbart ser mit liv, og ser, at jeg rejser rundt og giver interview og holder foredrag, og det ser bare fint ud. Men så ser man også kun den del af det, at sige, at mit liv er måske mere almindeligt, og sammenligne det. Så man kan slet ikke sammenligne de to ting. Jeg giver også et eksempel faktisk i bogen med nogle kendte. Jeg tror, det er Britney Spears. At man kan sige, at der var mange, der i mange år så op til hende. Jeg så lige pludselig krakkelerede det for hende, fordi hun ikke havde det rigtig, rigtig godt på mange områder. Det ser man med mange kendte, at de tager masser af stoffer, eller går i behandling for alle mulige misbrug. Og det er egentlig, fordi de ikke har det særlig godt inderst inde. Så det er farligt at sammenligne. Så det handler måske om, at vi igen skal finde vores positive stemme frem og tale positivt til os selv. Ja, vi skal ind i os selv og være nærværende og finde ud af, hvad vi har lyst til. Og så også finde ud af at sige, at andre må gøre, hvad de gør. Camilla, vi skal til at slutte af nu, men har du sådan helt afslutningsvis nogle gode råd til folk? Hvordan får vi det bedre med os selv? Hvordan får vi bedre selvtillid og bedre selvværd? Og hvordan kommer vi til at leve vores drømmeliv? Helt kort.
Ja, hvis jeg bare skal sige 2 ting, som jeg synes, at hvis man bare har lyst til at kigge lidt på det, det er, at man skal bare blive opmærksom på sin indre kritiker. Prøv at blive opmærksom på den stemme, der hele tiden kommer med kritik af de ting, man gør. Og så finde en indre forsvar frem. Prøv hver gang, der kommer en kritisk stemme, og så sig noget med forsvarens stemme. Hvad vil forsvaren sige? Og din forsvar, det kan for eksempel være din mor eller en god veninde, du ved, vil forsvare dig. Man kan også gøre det, at man kigger lidt på det med taknemmelighed. At man simpelthen prøver at se, hvad man har at være glad for hver dag måske. Kig på et par ting, eller selv i en dårlig situation, så prøv at takke for det, der er godt. Camilla Rysgaard, tusind tak skal du have. Ja, velkommen.